Hopper du? Hop. Hold da op, og så falder du lige ned. Hop og fald. Her der, hvor du kan hoppe. Ja. Hold da op, og så falder du lige med det samme. Bastian falder og hopper. Det er da noget værre noget. Ja. Hop. Der falder vi lige pludselig. Falder du lige pludselig? Måger? Er der måger her? Jeg kan ikke se nogen måger. De er ude over vandet. Mågen er ude på vandet jo. Op i luften. Er det ikke rigtigt? Mågen er ude på vandet. Det er jo, hvor båden er. Ja, der er både ude på vandet, ikke også? Ja, en båd ude på vandet. Hov, morfars mave den knurrede. Sagde den. Morfars mave. Kan du hoppe lidt? Hop. Kan du hoppe? Kan Bastian hoppe? Ja, det er billeder. Det er rigtigt. Ja. Kan Bastian hoppe? Pas på, når du kravler ned, ikke også? Du er dygtig til det. Ja, det var flot. Der er hul. Ja. Det er den mormor hun laver salat i. Skal vi gå ud i køkkenet? Kom. Nå, jeg var blevet strømperne af. Dem skal vi da have på. De ligger jo lige der på sengen. Kan morfar tage den? Sådan. Det var godt. Så kan vi tage den med herud og få den på, ikke også? Hop, gjorde du, ja. Kan du hoppe herude også? Kan du hoppe her på gulvet? Hop. Er der en båd ude på vandet? Ja, jeg kan se den også. Skal vi gå hen og kigge ud af vinduet? Kom, går vi hen og kigger ud af vinduet. Så kan vi se båden. Er båden derude? Ja, så kan vi kigge. Kan du vise mig båden? Kan du fortælle mig, hvor båden er? Båden er helt derude, ja, det er rigtigt, Bastian. Ja, kan du pege på den? Båd. En båd. Ja, det er klodserne, de skal derned i. Ja. Ej, alle klodserne. Ja. Ja, nu skal jeg hjælpe dig med det.